Jeg håber, at det her går. Nå, men i dag, der skal vi simpelthen lige tage min høretelefon ud med lommen, før vi starter. Nej, i dag, der, så vi måske ikke har gættet på koppen, så skal vi smage noget, som kan drikkes. Og jeg har jo sådan, I måske har fundet ud af, været i Ungarn. Så jeg tænkte, okay, Ungarn, det er ikke så tæt på Danmark igen. Så hvorfor ikke prøve at tage nogle af deres ting med til Danmark? Så det gjorde jeg. Jeg har taget et par energidriks med. De står herhenne. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg tror ikke, I kan. Men der er, der er nogle helt klassiske nogle. Jeg har en, som et mærke, som hedder Hell. Det skal være sådan noget lignende, hvad hedder det? Noget lignende Red Bull hedder det for helvede. Jeg kan slet ikke finde med. Og så det her Bomba, det er en lidt mildere form for Red Bull. Ikke helt så stærk. Og så har jeg nogle forskellige former for de der Bomba ting. Med forskellige andre smag. Vi starter med en classic for nogle folk. En Bomba. Den har sådan en smart låg her. Det er lige hvad jeg kan gøre det der. Og nu sidder den fast. 9 ud af 10 vil prøve igen. Jeg vil give det her låg her 10 ud af 10. Jeg vil prøve igen. Okay. Jeg går lige fast. Den er fed. Lad os bare smage på lortet. Okay. Det er en helt almindelig farve. Der er ikke noget pis der, eller det håber jeg ikke. Smager lidt sødere form for energidrik. Det kan jeg faktisk godt lide. Den smager fint nok. Så lad os prøve at smage den anden. Jeg kan godt mærke, at mit energiniveau det fyrer op lige om lidt. Bare i slutningen af den video, så danser jeg om bagved. Det okay, lad os smage den, den hedder Hell. Den skulle vi nok også, yes, den har samme farve. Jeg har lagt mærke til, at der er mange, der sådan skal vise farven, så det gør jeg også. Så er jeg også med. Det smager som Red Bull, altså. Og ligner pis. What the fuck? Skål! Det kan man ikke. Jeg drikker lige færdig. Det kan være, at man også skulle lave sådan noget smagstest bare med alkohol. Det er jo faktisk rigtig sjovt. Flaske nummer 2 forresten. Hør til ud. Og nu tager vi en rød Bomba ting. Yeah. Står på ungarsk. Så. Hvis jeg dør, så går den her ud til mine 80 subs. Hej mor. Det her, det er... Det ser fint ud. Det kunne jeg ikke smage. Fuck det. Det ligner... Skud. Det stinker sådan en gammel vanilje eller sådan noget. Jeg tror det er en form for bærpar i. Det er ikke mig. Jeg er nødt til at drikke den her. Jeg har ikke en anden kop nemlig. Ej, det er ikke mig. Det gider jeg ikke. Nej. Den er endnu værre op. Og så har jeg en Virgin Mojito. Jeg tror det er fordi den er alkohol eller noget. Og nu kommer til at sætte en kop der, skal jeg ikke. Den er grøn. Den er fin, vil jeg sige. Det må jeg give 10. Den her for dig. Så hvis jeg nogensinde skal til Ungarn eller sådan noget, så prøv lige at smage de Bomba her. De smager faktisk fint. Nej, det er fint jo. Det er bare... Ja, fuck det, skål. Det dufter altså fucking mærkeligt, det her. Sådan en mint eller sådan noget. What the fuck? Er det seriøst mint, det her? Det mener jeg sgu det er.
Sådan en mintdrik. Jeg tror faktisk, jeg drak sådan en rigtig en før. Det smagte bladet. Fy for satan, mand. Hvorfor tog jeg så meget? Fuck, jeg er dum. Okay, den er ikke mig. Ej, det bliver sgu lige noget vand. 2 sekunder. Vand. Det er en klassiker. Det smager lige godt hver eneste gang. Eller dårligt. Det var bedre. Meget bedre. Nej, det var den samme. Hvor er dum. Fuck, Ungarn er virkelig. Det er helt vildt. Okay, så har vi noget med noget barak i. Jeg ved ikke, hvad fuck det er. Jeg kan godt lide deres flaske. Det er meget kreativt. Den er peach. Fed. Og jeg tror, jeg skal dø på grund af det her, mand. Jeg glemmer ferske for resten. Det er sgu ting. Okay. Lidt den her gang. Ikke meget. Kun lidt. Det er nok. Det ligner pis igen. Hvad er det med fucking energidrik og pis? Hvad fuck er der? I er mærkeligt. Ja, det var så faktisk godt. Det dufter sådan lidt af... Hvad fanden hedder det? Ice tea eller sådan noget. Ice... Ja, fuck det. Prøv lige at smage. Præcis som jeg havde forventet. Det smager som ice tea med brus. What the fuck? Så tager vi den sidste. En butsa. Jeg kan godt mærke, at jeg har meget energi nu. En butsa. Hvad fanden er der i det? Det kan jeg ikke engang se. Fuck det. Vi prøver. Der er... den ser fucking fed ud, mand. Den er hvid. Fed. Hvad fanden er det for noget? Fuck, det er mærkeligt. Det dufter som greb eller sådan noget. Den tør jeg ikke. Den er faktisk god. Ej, det var den ikke alligevel. Skål. Så kan jeg sgu egentlig bedre end de monster. For at være helt ærlig. Ikke alt det fucking andet pis der. Forstår I det ikke? Jeg kan lide 3 af dem herude af fucking mange. Altså, hvad skal der ske? Jeg prøver lige at tilbyde Kasper. Hvad for den smagte dårligst? Den her med bladene, den smagte dårligst. Biler ham ind. Den smagte fucking godt. Jeg skal lige have dig med. Skål. Den smager godt, Kasper. Smager godt? Den smager rigtig godt. Hvad smag? Du smager bare. Okay. Nej, det gør den ikke. Hvad synes du, den smager af? Mint eller et eller andet. Ja, ikke? Sådan, hvis du drikker hele koppen på en gang, så smager det af blade. Blade? Det smager af blade. Hvad smager det, mor? Hvad er det, siger du? Det er mint. Det er den der, som Nana hun fik på den bar der. Jeg kan bare lugte det. Ja, ikke? Det stinker af helvede til. Ja, ikke? Kasper? Det smager tissel eller sådan noget. Ja, ikke? Det smager blade. Men du skal hjælpe mig. Smag den her. Hvad er det? Energidrik. Smag. Hvad er det? Energidrik. Jeg tager ikke. Det, Kasper har smagt, mor har smagt den. Er det ikke tis? Nej, det er ikke tis. Jeg siger ikke. Prøv at smage den. Den dufter lidt mærkeligt. Prøv at smage. Det er fordi, det er sådan noget klam vand med saftvand. Nej, det er energidrik. Hvad synes du? Ja, ikke? Den er fra Ungarn, den er. Nu stinker der så. Nu har jeg mange energidriks, som jeg ikke kommer til at drikke. Nogle af dem måske. Den her kunne jeg godt finde på at drikke. Hvor meget der kunne finde i den? Der er 15. Skål. Jeg takker fordi du så med i den her meget fucked up video, hvor mit energiniveau det bare sagde puff, på grund af energi. Så. Hej, hils din mor. Eller hej.